Ikke endnu. Fordi den skal skynde sig at nå op, inden sidevinden tager den. Men du kan prøve at slække lidt på den og se, hvad den vil. Hvad? Prøv at slække lidt på den for at se, hvad den vil. Slik? Ja, altså, prøv at give slip et øjeblik. Nå. Vil den op? Hvad? Vil den op? Ja. Så giv bare slip. Nå, det gør den sgu ikke. Så når vinden tager den, så fiser den anden vej. Ja. Hvor fanden blev den af nu? Der. Jeg kan jo bruge lidt zoom. Prøv at se den her. Du kan se den her i zoomlinsen. Prøv at se en gang. Ja. Der er temmelig meget at zoome på. Hvor mange har I tændt? Bare et par stykker. Jeg har tændt en. For jeg skulle prøve noget med sølvpapir. De går også meget fint. Er det derfor? Ja, hvad er det? Er det bare nude på hovedet? Nude på hovedet. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Ja, helt skævt. Kan du ikke se den? Ja, Jeg kan se den her i hvert fald. jeg synes min var bedre. Min, det fløj bare langt. Den fløj helt hen til festivalen. Og længere. Og længere end det? Ja, det skulle jeg ikke se. Var du helt over på festivalen? Ja. Så du gik hele vejen derover? Ja, selvfølgelig. Det er fuld af bullshit. Du kan sgu ikke nå derover, inden ballonen gør det. Ja, det kunne jeg faktisk godt. Jeg har en knaller. Har du det? Mm. Faktisk en elektrisk. Elektrisk knaller? Okay. Sådan en cykelknaller. Nej, det er sådan... Ligesom en knaller, ikke? Trehjulet? Nej, tohjulet. Men den er ikke lige så stor. Der er sæde, så de har blinklys i hver side. Det er altså, hvis du skal dreje, så har den dyt, og så har den forlygte, og så har den gas, og den kører på el. Den er usædvanlig at have en knaller, der kører på el. I kender da godt de der cykler? Jamen, så en blå en, jeg har, den er fra Tyskland. Nå, hvad koster det? Jeg fik den første skæv. Ja. Jeg skal bare tage dækket på en fjerde. Hvor højt kan den køre? 32. Nå, knaller her. Ja, den er røget ned over horisonten.